I Danmark er unge mennesker vilde med at gå i biografen for at se film med deres venner. Men overholder biograferne loven om aldersgrænser og ID-kontrol? Det har vi besluttet os for at undersøge. Vores undersøgelse starter foran Cinemax i Aarhus. Vi vil se, om det kan lade sig gøre for Caroline på 14 og Maja på 13 og komme ind og se The Square. En film, som man skal være 15 år for at se, hvis man altså ikke er sammen med en voksen. Hej, jeg hedder Maja, og jeg er 13 år gammel. Og jeg hedder Caroline, og jeg er 14 år gammel. Og nu der skal vi ind i Cinemax biograf og se en film, som vi ikke er gammel nok til, og så se, om de vil lukke os ind. Så lad os komme afsted. Hvordan det går, vender vi tilbage til senere. I Danmark skal alle film, som vises i biografen, vurderes af Medierådet for børn og unge. Det er Medierådets filmsagkyndige, som vurderer, hvor gamle børn skal være for at se en film i biografen, uden at de har en voksen med. Filmene kan få følgende vurderinger. Tilladt for alle. Tilladt for børn over 7 år. Tilladt for børn over 11 år. Og tilladt for børn over 15 år. Det er bestemt af filmlovens paragraf 20, at enhver film, der vises offentligt for eller erhvervsmæssigt sælges, udlejes eller udlånes offentligt i Danmark til børn under 11 og 15 år, skal forinden være godkendt for børn i den pågældende aldersgruppe af Medierådet for Børn og Unge. Stine Liv Johansen er børnesagkyndig i Medierådet, og hun kan fortælle, hvorfor det er vigtigt, at der er aldersgrænser for film i biograferne. Altså, det kan være meget, meget voldsomt at se film, hvor der er en meget ekspressiv lydside, hvor det, at lyden omslutter en fuldstændig i biografrummet, kan være en medvirkende og forstærkende årsag, hvis noget er meget voldsomt, eller actionbetonet, eller uhyggeligt. Og i biografens mørke rum kan de voldsomme film få konsekvenser for de unge biografgængere. Man kan blive så skræmt, for eksempel, eller opleve indhold i en film så grænseoverskridende, så man får et ar her nu. At det er så ubehageligt for en, at man for eksempel bliver meget bange for det, og tænker meget på det efterfølgende, drømmer om det om natten på en dårlig måde. Vi er taget ud på Skødstrup Skole. Det gør vi for at høre, hvad børnene i 7. B synes om aldersgrænser. Altså, jeg synes, at de skal tjekke det, fordi det er ikke så... Altså, det er måske ikke så godt, at måske mindreårige går ind og ser en farlig film. Det, jeg tænker om, det er nok, at det er rigtig smart, hvis nu, at der, de har jo gjort det, fordi at, der er noget i film, som børn under 15 ikke vil have så godt af at få at vide. Så det er rigtig godt. Altså, nogle gange er det lidt irriterende, hvis det er en god film, eller hvis det er en, man gerne vil se, men altså... Det er måske fint nok, hvis den er meget hyggelig. Tilbage ved Cinemax i Aarhus forsøger Caroline og Maja at komme ind i biografen. Vi skal nu høre, om det lykkes dem at komme forbi billetkontrolløren. Hej. Hej. Jeg har billetterne for os to her. Jo. Sal 9 nede i hjørnet dernede. God fornøjelse. Mange tak. Det lykkedes. Det gik meget fint, altså. Der var ikke nogen problemer der. Caroline og Maja prøver også i Nordisk Filmbiografen i Aarhus C senere i udsendelsen. Men hvor mange af de unge bliver egentlig tjekket, når de ser en film, som de ikke er gamle nok til? Det har vi undersøgt. Vi har sendt spørgeskema ud til alle skoler i Aarhus, Randers og Silkeborg Kommune. Her har vi spurgt eleverne i 6. til 9. klasse, om de inden for det sidste halve år har set en film i biografen, som de ikke har været gamle nok til at se uden en voksen. Her er 326 popcorn. De repræsenterer det antal elever, der deltog i vores undersøgelse. 38% af deltagerne har inden for det seneste halve år set en film i biografen, som de ikke var gamle nok til at se uden en voksen. Derudover viser vores undersøgelse, at 87% af børnene aldrig er blevet spurgt om ID. Vi fremlægger vores tal for Medierådets børnesagkyndige Stine Liv Johansen for at høre, om hun mener, om det er et problem, at biograferne ikke overholder loven. Jamen, det er et stort problem, for det skal de. Der er en fuldstændig klar lovgivning på området, og den skal overholdes af biograferne. Og den gælder for eksempel også i forhold til, hvilke trailers, der bliver sat foran forskellige film. Men hvorfor er kontrollen så dårlig? Det er jo nok sådan i biograferne, ligesom det er nede i kiosken, hvor de skal tjekke, om man er gammel nok til at købe øl og smøger, at det er ganske unge mennesker, der står i billetsalget der, og de måske ikke er ordentligt klædt på til at foretage den vurdering. Så det er et problem, at det er en 15-årig, tænker du, der tjekker ID på en anden 15-årig for eksempel, eller 14-årig? Ja, det synes jeg, der kunne være et problem, fordi de får nok ikke gjort det i så særlig høj grad. Men det er jo op til biografernes ledelse at sørge for, at det bliver indskærpet, og det skal være almindelig praksis.
Men selvom eleverne på Skødstrup Skole synes, at det er en god idé med aldersgrænse på film, så er det ikke noget, de selv føler, at de har brug for. Jeg er ikke sådan en, der plejer at få mareridt og sådan noget. Så derfor så tror du ikke, at der er noget? Nej, så tror jeg ikke, at der er noget, der kommer til at få konsekvenser. Og det har Stine Liv Johansen hørt før. Ja, men det er meget genkendeligt, og det er også noget, vi hører, når vi holder for eksempel børnepaneler, som vi gør indimellem, hvor vi taler med børn om forskellige film og trailers. Så siger de nemlig lige præcis det her med, at den her film bør have en meget høj aldersklassificering, men jeg kan sagtens tåle at se den. Så det er en helt typisk ting. Tilbage hos Caroline og Maja prøver de nu at komme ind for at se The Square i Nordisk Filmbiografen i Aarhus C. Hej, her er vores to billetter. God fornøjelse. Mange tak. Det gik helt fint. Ja, det var der intet problem i. I blev ikke spurgt om I det? Nej, det gør vi ikke. Okay. Og Medierådet har en klar holdning til, hvad der bør gøres ved problemet. Hvis der er noget, der tyder på, at biograferne ikke overholder den her lovgivning, så vil jeg foreslå nogle politikere at kigge nærmere på det. Vores undersøgelse viser, at Cinemax og Nordisk Filmbiografer Aarhus C er de mest brugte, når unge under 15 år i Aarhus skal se film, som er over deres aldersgrænse. Derfor vil vi nu konfrontere biografdirektørerne. Vi har nu kontaktet de to biografdirektører for at høre, om de har lyst til at stille op til interview. Det var der ingen af dem, der havde, og derfor kontakter vi nu Danske Biografer, som er brancheforeningen for biograferne i Danmark, for at høre, om de synes, det er i orden, at deres medlemmer lader børn under 15 år se film, som de egentlig ikke er gamle nok til. Vi har nu taget kontakt til Danske Biografers brancheforening, Danske Biografer. De ønsker heller ikke at stille op til interview. Men formand Kim Pedersen skriver dog en mail til redaktionen. Naturligvis skal loven overholdes, og Danske Biografer vil selvfølgelig indskærpe reglerne over for biograferne. Det er dog ikke Danske Biografers indtryk, at loven ikke bliver overholdt i deres medlemmers biografer. Det sker på trods af, at vi kan dokumentere, at der sker talrige svig med alderskontrollen i de aarhusianske biografer. Om biograferne skærper kontrollen, det ved vi ikke endnu. Men redaktionen følger op på sagen.